Hej alle sammen og velkommen til Janneke Web TV. I dag sitter jeg her sammen med danske Sara Bjørk, som jeg egentlig skulle møte i Danmark, men nå fant vi hverandre her i Oslo, og hun driver med noe veldig spennende, blant annet flere projekter. I am a woman, build your business, my body is my boss, og No Stress Academy. Velkommen skal du være til Janneke Web TV. Tak. Vi gjorde nettopp et langt og dypt engelsk intervju på Wisdom from North, så det må dere gjerne se på. Men i dag, i denne anledning, så tenkte jeg at jeg ville høre litt om I am a woman. Ja. For de sitter her og prater mye om feminin kraft. Det ligger noe sterkt i den setningen I am a woman. Det har du skrevet litt om på websiden din. Kan du fortelle litt om hva den setningen er for deg? Ja. Ja, godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Jeg tror, det udspringer for mig af to ting. Det udspringer af, at jeg har læst mig til, at sætningen I am, jeg er den stærkeste sætning, du overhovedet kan sige. Så hvis man i en spirituel sammenhæng tænker affirmationer, så er sætningen jeg er, og hvad end der kommer bagefter, det ultimative du kan, for der er så meget kraft i det, der er så meget power i det, der er så stærk energi i det. Og det vækkede min interesse. Så I am. Den anden ting, det udspringer sig i, er, ja, hvem fanden er jeg? Who am I? Hey? Who am I? Og det er det, jeg synes, det er lidt interessant. Så I am woman betyder vitterligt for mig, yeah, I am. Altså, ja, I am woman, jeg er kvinde. Og hvad ligger der i det? Der ligger i at eje mine følelser. Der ligger i, som kvinde, der har vi licens til nogle ting. Vi har licens til at være en følelsesstorm, hvis vi vil det. Vi har licens til at have det på en måde nu, og have det på en anden måde om 5 minutter. Det må vi gerne, vi kvinder. Vi har licens til at være omsorgsfulde og kærlige, når vi ønsker det. At være brutale og skære en mand over i 1000 stykker med et blik, hvis vi vil det. Hvis vi er der, I am woman betyder, ja, lad os nu embrace det. I en verden, hvor kvinder tror, at de skal være mere som mænd for at få succes. Hvor de tror, at hvis jeg på arbejdsmarkedet skal nå højt, så skal jeg klæde mig et jakkesæt. Eller i en skjorte, eller jeg skal tale som en mand, eller jeg skal sætte mine følelser fuldstændig til side, være lige så alvorlig, lige så seriøs, lige så logisk, lige så fornuftig. Jeg skal være som dem for at blive til noget, og jeg siger, hvor er kraften hen i det? Hvor er poweren hen i det? Hvor er energien hen i det? Jeg læste et citat forleden, som jeg grinede sådan af, der stod noget i stil med, en eller anden mand, der er taget i at sige, at han ikke forstår, hvorfor kvinder ønsker ligeværd, eller hvad det hedder. Hvad er det? Ja, ligestilling. Ligestilling, tak. Ikke ligeværd. Ligestilling. Fordi vi har aldrig været lige. Kvinder har altid været langt mere superior, tror jeg det engelske ord var. Ikke? Hvad er det? Han mener, at han forstår ikke, hvorfor vi skal have ligestilling, fordi vi har været overordnet. Vi har altid været meget mere ophøjet end mænd. Vi har bare aldrig forstået det. Oh. Fordi den kvindelige kraft, den feminine urkraft, energien i en kvinde, ja, er så vild, så vild, så vild. Altså, hvis vi er i tvivl om det, så prøv bare lige at tænke på de vigtige kvindelige figurer, vi hver især har haft i vores liv. De der kvindelige figurer, som vi havde respekt for. De der kvindelige figurer, som vi havde respekt for, fordi de var enormt kærlige og enormt hjertelige og enormt håndfaste. Du ved, de der figurer, jeg havde for eksempel en af dem for mig, var en klasselærer. Hun hed Åse, og hun var fantastisk. Hun var så hjertelig, og vi kom altid til at kalde hende mor, da vi var små. Også, vi var sådan en helt lille klasse, fordi hun bare var så hjertelig, så vi kunne nemt komme til at kalde hende mor, og hun elskede, når det skete. Men hun var så meget sig selv og i sin kraft, i både det der med at være kærlig og hjertelig og se dig, men også at være håndfast og bestemt omkring, hvad hun mente. Så hun kunne få hele klassen til at være stille med et blik. Med et blik kunne hun få en hel klasse
til at være stille. Det er klasseledelse. Det er klasseledelse. Og det er I am woman. Ikke at I am woman handler om at få andre mennesker til at gøre noget. Det handler om det sted inde i dig selv, hvor du ejer din kraft, fordi du ejer, hvem du er. I stedet for at gå ud og forsøge at være en eller anden karikeret udgave af dig. Mm. En udgave, hvor du tager toppen af dine følelser. Hvor du siger, det her vil jeg gerne, men jeg tror, jeg tager det her i stedet for. Det her vil jeg gerne klæde mig i, men jeg klæder mig sådan her i stedet for at matche dem, jeg er sammen med. Min pointe er, I am woman. Og jeg tror på, at vi kan hjælpe hinanden i det. Ja, altså vi kvinder. Vi kvinder, ja. Og det er nemlig noget af det, jeg har tænkt meget over de tanker, jeg havde i forhold til I am woman, er meget det her med, at i Danmark i hvert fald, der er der en debat omkring, hvorfor så få kvinder er i bestyrelsesposterne. Ja, det er debat her også. Yes. Og hele verden, tror jeg. Ja, præcis. Så det er meget med, at nu skal der være en form for kvoter, nu skal et vist antal procent af kvinder være i bestyrelsesposter, for at der er ligestilling. Det var ordet. Og det jeg alligevel mærker ind i, det er, at hvad jeg ser, hvad jeg altid har oplevet, hvad jeg har mærket på egen krop, hvad jeg føler utrolig sandt for mig, baseret på de godt nok beskedne 29 år, jeg har haft her på Mother Earth, så må jeg sige, at min opfattelse er, at kvinder er kvinders værste fjende. Det er ikke mænd. Det er, vi kvinder har en tendens til at sige, jeg hjælper dig gerne til det niveau, hvor du bliver en trussel til mig, så holder jeg dig gerne nede. Ikke? Ja. Det er den kraft, jeg ser dig i spil igen og igen og igen. Vi ser det i film. Vi ser det i teenagefilm, hvor der er gruppen af teenagepiger, og der er anføreren, der går der, og de andre følger med, og de er skide gode veninder. Lige ind til den situation, hvor føreren ikke får sin vilje, der er de gode veninder. Giver det mening? Eller lige ind til, man kan også sige, hende, der kommer i klassen, som er den flotte pige i de her film, som vil være i konkurrence til klassens flotte pige eller klassens fører, vil blive trynet i stedet for at blive en ven. Giver det mening? Jeg tror du har veldig ret, fordi at det siges jo at kvinder som er i ledelse blir mer mislikt av både menn og kvinner enn en mann i en ledelse. Så vi har den der double binden som på en måte at vi har veldig mye mot oss i utgangspunktet, at vi har ikke støtten i menn eller kvinner egentlig. Og der tror jeg vi trenger et skifte, at i stedet for å, jeg er helt enig med deg, i stedet for på en måte å tro at det har noe med menn å gjøre, og egentlig se litt innover i oss selv, at vi trenger å støtte hverandre og unne hverandre suksess, og finne ut av hvorfor er vi med sunnlig egentlig? For hvorfor tror du det er sånn? Altså det er jo svært at sige, ikke? Og det, hvis man ved lidt om psykologi, så ved man også, at alting har jo mange aspekter. Men det for mig kommer tilbage til, det er to ting, som egentlig bunder i én ting. Og det er, altså kan du lide, hvem du er? Kan du lide der, hvor du er? Kan du lide det, du har i dit liv? Kan du se dig selv helt i øjnene og bare være super tilfreds med den, du er, og vil ikke gøre noget anderledes, fordi du har gjort, hvad der var sandt for dig? Er det din vej? Så har du ingen at konkurrere med. Men, hvis det ikke har været din vej, hvis du sidder tilbage, og der er en masse ting, du godt gad, der var anderledes, så sidder du i en følelse af mangel. Og den følelse af mangel er en smerte for dig. Og den smerte popper jo op, når du ser et andet menneske, der ser ud til at have udfyldt det hul, du ikke selv har udfyldt. Og det er der, vi kvinder, vi er lidt som vi talte om i det engelske interview lige før. Vi er også det hele. Vi har kontrasterne. Så kvinden, der er kærlig og vil hjælpe dig, indeholder også samme kraft i at kunne være ukuelig og være kynisk og holde dig nede. Vi indeholder det hele.
Men hvem vi vælger at være, hvad vi vælger at sætte i spil, er jo op til os. Okay? Og den dybere sandheden. Jeg tænker ofte på, hvad er den dybere sandheden her? Hvis jeg føler, at jeg er misundelig eller har en eller anden modstand, så tænker jeg, at den dybere sandheden er jo, at jeg aldrig kan blive som en anden kvinde. Jeg kan aldrig blive som dig. Det er, altså, fysisk er vi forskellige. Vi har helt forskellige liv, bakgrund, talent, alt. Så det er ikke meningen, at jeg skal prøve at gøre akkurat det du gør på akkurat din måde. Jeg kan aldrig blive en god Sara. Jeg kan bare blive den bedste Janneke. Og det er det, jeg tænker, det er der jeg skal ha fokus, og så kan jeg se på det og tænke, wow, det er muligt, du har gjort noget lignende, da kan jeg gøre det, men jeg vil gøre det på min måde. Og så tænker jeg også, at det er jo folk, som vil da tiltrækkes til mig, og det er folk, som vil tiltrækkes til dig, fordi vi snakker til forskellige mennesker med forskellige typer, kanskje det er samme budskap, men forskellige typer ord og bakgrund, som vil resonere med forskellige. Så vi trænger jo hele spektret. Så det er jo egentlig ikke noget konkurrence. Ingen konkurrence. Og det er jo det, men det er lidt svært at tro på, nu vi er opvokset i en verden fyldt med konkurrence. Mm. Fyldt med konkurrence. Hele vores skolesystem er baseret på karakterer, hvor vi indirekte konkurrerer, hvem er bedst i klassen. I pausen, der spiller vi fodbold, eller bordtennis, eller håndbold, eller shipper, eller, og alt er lidt, hvem er bedst, hvem er bedst, hvem er bedst. Vores værd bliver meget, meget tidligt, i hvert fald i den verden, vi bor i her i Skandinavien, defineret af, hvor god du er til noget. Nej? Mm. Vores forældre roser os for noget, vi gør. De roser os ikke for, hvem vi er. Mm. Medmindre de ligesom har taget et forældrekursus. Altså, det viser alle undersøgelser, det her. Det er jo ikke bare min mening, det er undersøgelser, der viser det her. Så vi putter vores værd op på det. Hvis vi føler, der står en der, der presser mit værd, så er det meget, meget typisk for os, at vi vil presse imod det. Et tryk avler modtryk, ikke? Altså, det er lidt den der, og det er det her med, at der er så sindssygt meget sammenligning i den her verden. Kvinder særligt. Lad os holde os til det her kvindeemne. Der er så sindssygt meget potentiale i hver en kvinde, og der er så meget sammenligning. Jeg tror, at du har let ved at se så åleslank og fedt ud. Jeg tror, at du har brugt 1 minut på dit hår om morgenen, og så sidder det bare skarpt. Jeg tror, at din makeup sidder det bedre, fordi jeg ikke så dig i pausen lige friske din makeup, hvilket jeg selv havde behovet for at gå ud og gøre. Jeg sidder her og tror, jeg kan danne en masse meninger om dig, baseret på det umiddelbare, du viser mig. Eh? Og det er jo det, der ligger til grund for sammenligning. Men vi kan ikke sammenligne. Jeg kan ikke sammenligne din ydre verden med min indre verden. Giver det mening? Mm. Jeg skal sammenligne min indre verden med din indre verden, men din indre verden ser jeg ikke, medmindre du inviterer mig ind i den. Og det er derfor, den her sammenligningskraft, jamen, er en kæmpe illusion. Det er jo så ukærligt over for os selv, at vi går i den her verden og sammenligner os med hinanden. Og er det svært ikke at gøre det? Ja, det er da mega svært. Vi vil jo alle sammen gerne være i vores bedste udgave. Og jeg husker bare selv, da jeg var lille, for eksempel, jeg var sådan en lille bitte sådan en lille bitte pus, der både havde togskinner, altså bøjle på tænderne, og jeg havde bumser over det hele, og så havde jeg læsebriller. Mm. Og mine læsebriller var grønne og lilla, og det var elastikkerne på min togskinner også. Så det var sådan øm syn, ikke? Det var mit look. Og det, som jeg mærkede ind i, det var, at jeg gik og kiggede efter alle, der havde ren hud. Fordi min smerte var ikke brillerne, og det var heller ikke bøjlen. Det fik jeg jo bare til at matche, og det synes jeg selv var lidt smart. Min smerte var min hud. Min smerte var bumserne. Så jeg kiggede på andre, og så deres flotte hud, og hvis de havde flot hud, så var de meget flottere end mig i min verden. Det var ligegyldigt, om de var en størrelse small eller en størrelse extra large. Det var ligegyldigt for mig. De var flotte. De var flotte, flotte, flotte. Og det var dit referencepunkt. Det var mit, fordi det var mit smertepunkt. Ja. Det var mit smertepunkt. Og når vi møder kvinder, der aktiverer vores smertepunkter, så gør det nas. Det gør ondt i os. Og der er vi enten nødt til at tage den ind og sige, wow, okay, der kom smertebolden. Er jeg klar til at kigge på den nu? Er jeg klar til at mærke ind i den nu, og er jeg klar til at gøre noget ved den? Tag den hjem til mig. I am woman, det er min.
Eller tager jeg den her bold og siger, at den er grim, og smasser den direkte i hovedet på den kvinde, der står. Bang! Du ved. Catfight. Yes, catfight. Hvad vælger jeg? Hvad vælger jeg? Hvad jeg vælger er ikke et udtryk for, hvem jeg er, i min optik. Det er et udtryk for, hvordan jeg har lært at overleve i den her verden, hvordan jeg har lært at begå mig. Det er et udtryk for det produkt, jeg er blevet kvæg min familie, omgangstonen med de mennesker, jeg har været sammen med, mine erfaringer på arbejdspladser osv. Det er erfaringerne for, hvad der giver mig de resultater, jeg gerne vil have, der afgør, hvad jeg vælger af sensation. Med mindre, jeg ved bedre. Jeg ved bedre, hvis jeg kan hæve mig op over det, og hvis jeg kan mærke ind. I am woman. Agtig, ikke? Giver det mening? Ja. I love it, I love it. I am woman. Jeg er kvinde. Altså, det er jo bare mit perspektiv. Det vidder mine tanker på det her, ikke? Men lad mig spørge, okay, så nu har vi nogle værktøj eller nogle tanker om, hvordan vi kan approache dette, hvis jeg ser, wow, jeg er så misundelig, eller jeg beundrer den og den kvinde. Men kan vi tørre og våge at stole på andre kvinder? At de vil os vel, når vi kanskje vet, at de kan have det samme going on, altså indvendigt i dem. Skal vi våge det? Vi må vel næsten det. Ja, men det er et godt spørgsmål, fordi hvad vil det sige at våge og stole på andre mennesker? Det er vel egentlig spørgsmålet. Hvad vil det sige? Vil det sige, at jeg skal, at jeg skal sætte min egne, mit eget til side og tro på, at du udfylder det? Så er den tabt på forhånd, så kan jeg kun blive skuffet. Fordi du kan jo ikke, du kan ikke levere noget over for mig, som du ikke har leveret for dig selv. Jeg kan ikke gå ud fra, at du vil være lojal over for mig, hvis du ikke er lojal over for dig. Fordi så ved du ikke, hvad det er. Jeg kan ikke tro på, at du vil være oprigtig over for mig, hvis du ikke er oprigtig over for dig selv, for så ved du ikke, hvad det er. Jeg kan ikke tro på, at du oprigtigt kan have kærlighed for mig, hvis ikke du har kærlighed for dig selv. Fordi hvad kærlighed er for dig, er ikke dybt oprigtigt og bygget op på loyalitet og et hjerte, hvor du kan mærke det fuldstændig. Det er bare et udtryk for, hvor kærlig du er i stand til at være nu, hvilket er et produkt for, hvor kærlig du er for dig selv. Giver det mening? Så jeg kan ikke sætte noget over på dig reelt. Jeg kan tage det hele tilbage til mig. Jeg kan sige, okay, hvem er jeg? Hvordan har jeg det? I am woman, så hvordan føler jeg det? Hvordan vil jeg gerne være? Er jeg okay med mine følelser i en verden, hvor man ikke rigtig må reagere på følelser? Er jeg okay med, at jeg har et følelsestemperament? Er jeg okay med, at jeg reagerer? Sådan er jeg jo. Jeg reagerer, I kan mærke på mig. Jeg er passioneret omkring det, jeg mener. Og der er storm i det. Altså passion er der storm i. Passion er godt, og det er voldsomt, og det er alt. Er jeg okay med at være sådan et menneske? Jeg har da brugt mange år på ikke at være okay med det. Jeg har brugt sindssygt mange år på det. Fordi at når man er en, der udtrykker, hvordan man har det, så får man i sådan en verden, som vi lever i nu, mange gange at vide, skru lige lidt ned. Tror du ikke, du overreagerer? Var det ikke noget med lige at tage den med en grad salt, eller hvad man må sige, ikke? Det produkt, der bliver skabt af det, er jo mig, der ikke ejer, hvem jeg er. Og hvis jeg ikke ejer, hvem jeg er, så bliver jeg sur på dig, hvis jeg har en følelse af, at du ejer, hvem du er, fordi det ligner du gør. Giver det mening? Du vækker et smertepunkt. Så tilbage til dit spørgsmål, sorry. Ja. I forhold til, om jeg skal stole på andre kvinder. Ja. I min optik er det slet ikke et tema. Det er slet ikke... Temaet er, kan du stole på dig selv? Netop. Det var det jeg også tænkte. Hvis jeg kan stole på mig, så... altså, hvis jeg er trygg og har tillit i mig, så kommer den tillit naturligt til andre, at jeg har tillit til andre, eller at det ikke er så vigtigt længere. Jamen, det er jo det, fordi hvad er det, jeg forventer af dig? Okay, lad os sige, vi sidder her nu. Mm-hmm. Jeg har jo mig selv. Jeg er jo her. Lige nu, du sidder i det her øjeblik, og jeg er jo oprigtig glad for, hvem jeg er lige nu. Mm-hmm. Jeg kan se mig selv i øjnene med alle de ting, jeg har valgt at gøre. Har det været let? Nej. Har det været en sindssyg rutsjebanetur? Ja. Har der været mange episoder i mit liv, som har gjort, at jeg har ligget 3 døgn på badeværelsegulvet og stortudet? Ja. Har jeg mistet venner ind af en kamp på at stå ved mig selv og gå nye veje, gå fra at arbejde i en bank til at blive spirituel og i talesæt filosofi og liv og
hvordan man får stress og alle sådan nogle ting. Har jeg mistet venner på det? Ja, det har været super smertefuldt. Men bottom line er, at jeg sidder her i dag og er oprigtigt stolt af mig selv. Jeg er glad for mig selv. Ligegyldigt hvor grimme situationer jeg føler, jeg er stået i, ligegyldigt hvad jeg føler, jeg har taget af bolde, jeg oplever, der er blevet kastet imod mig, så føler jeg, jeg har klaret den situation så godt, som jeg overhovedet kunne det. Og jeg kan kigge mig selv i øjnene og sige, you got this. Fandme godt gået. Den kærlighed, det giver til mig, fra mig til mig, gør, det tillader, at jeg kan sidde her helt tryg, helt åben i dig, fordi du kan ikke gøre mig noget. Du kan ikke gøre mig noget. Du kan sidde her og være kærlig. Du kan sidde her og være oprigtig. Men du kan også sidde her og være udspekuleret og med en skjult agenda. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Jeg har det godt, og det er okay. Hvis du vil sige noget til mig, som gjorde mig ked af det, så er det så vigtigt, at jeg bliver ved med at behandle mig selv ordentligt og reagere i en form, hvor jeg kan se mig selv i øjnene, ved at jeg så siger, jeg ved ikke, hvad det er, der har vækket det her i dig. Jeg ved ikke, hvorfor du føler behovet for at sige det her nu, men jeg kan mærke, at det gør en lidt ondt på mig. Og jeg synes også, det træder lidt over min grænse. Så enten går vi dybt med den nu, for at få den af vejen, eller også synes jeg bare, vi skal skilles ad, for det er en anden tone, jeg kan lide. Kan du se en kærlig måde at håndtere det på, fra det der sted, hvor du ikke er forkert? Jeg forstår bare ikke, hvad der sker. Og jeg ønsker heller ikke at tillade mere af det. Giver det mening? Så hvorvidt jeg stoler på andre mennesker, hvorvidt jeg har tillid til andre mennesker, er i min optik ikke temaet i det her I am woman, fordi alt kommer ned til én ting. I am hvad? I am hvad? Hvad? I am worthy? I am what? What am I? I am woman. I am Sara Bjork. I am what? Indtil du har fundet ud af, hvad du er, der er vi kvinder, som kvinder er det værst. Fordi vi vil skyde med det, vi har, og det, vi har, er en stærk, stærk, stærk urkraft. Så vild, at vi kan jo flække en mands selvtillid med et blik. Ikke? Det ved vi kvinder godt, det kan vi. Vi kan få en hel sal til at tie stille med et blik. Det var min tidligere skolelærer et eksempel på. Vi kan få andre mennesker til at føle sig så elskede, hvis vi fra vores kvindelighed elsker. Vi har en sindssyg kraft inde i os, der kan flytte bjerge. Det er jo helt enormt, hvis vi ved, hvad det her end er. Tusind tak, Sara. Selv tak. Dette er en tema som virkelig fascinerer mig, som gjør, jeg gjør flere og flere intervjuer om, for jeg må jo indrømme at jeg var ikke så veldig klar over, eller jeg hadde ikke utforsket det feminine aspektet noe særlig før 6 måneder siden, og så blev jeg veldig interessert i det, og har tatt et kurs som heter Feminine Power, og synes at det er noe mystisk ved det, og det har noe med å oppdage sig selv, hvem er jeg som kvinne, og da oppdaget jeg at jeg hadde jo undervurdert veldig mange kvinnelige sider og feminine sider, og verdsatt de maskuline sidene, eller de antatte maskuline sidene. Og det skal jeg nå ha et sånn live show nå på litteraturhuset, og glede meg til å forske på det, for jeg tror vi kvinner sammen må forske på det, sånn som at vi snakker om dette her nå, så får jeg noen nye tanker, som igjen kan få meg til å gå innover og igjen føle på hva det er å være I'm a woman for meg. Så takk for ditt perspektiv. Selv takk. Og bare sånn avsluttende har jeg lyst til å si at det også viser, når det er, vi går den der vej igennem for at lære os selv at kende i det, det er jo, at jeg har det jo inde i mig. Fuldstændig ligesom du har det inde i dig. Jeg har det jo inde i mig, ligesom du har det inde i dig. Jeg kan være usikker, ligesom du kan være usikker. Jeg kan være jaloux, ligesom du kan være jaloux. Jeg kan være glad, ligesom du kan være glad. Jeg kan græde i min seng, inden jeg står ud af den, ligesom du kan græde i din seng, inden du går ud af den. Vi er det samme. Og når vi rummer, hvem vi er, så rummer jeg også dig. Og så er det ikke så ensomt at gå den her tur. Det er ikke bare mig, jeg er ikke alene. Vi kvinder er her sammen. Og det er det, I Am Woman-konceptet handler om. Jeg vil gerne embrace det. Jeg vil gerne bedst fald lave et movement på det, hvor vi forstår at hjælpe hinanden, hvor vi forstår at støtte hinanden igennem at støtte os selv. Så hvis jeg støtter dig i at støtte dig selv, så støtter vi hinanden. For du støtter mig i at støtte mig selv.
Og det energetisk svarer til, at vi har hinanden i hånden. Og hvad der kan komme ud af det, ved jeg ikke. Men jeg har en meget, meget stærk feeling af, at det er fremtiden. Ja. At det er det, vi går imod. Ikke? Ja. Mange så snakker om feminin fremtid. Ja, feminin fremtid. Godt branding, feminin fremtid, det er... Men tack för att du gör det och tack för att du sätter lys på det så att kvinnor kan ha möjlighet till att gå ett steg, ikke sant? Mm. Tack för att du så på och du må gärna abonnera på kanalen så får du varsler om nya videor eller följ mig på Facebook. Massa lys härifrån. Ha det bra.